So Bill, you saw about the fire. Then by you made the fire, you made a charge for a shank on paper. He know. Det ser ud som om vi forsøgte at krydse ham i hovedet. Men bom. Så det er den her øvelse. Ind i den der. Det er ikke sådan, det foregår. Det der er, at jeg sørger for, at den kommer ned til siden, men så hopper jeg selv min vægt fra. Den her hårde blok sætter foden lige ud på radius. For fint passere. Det er en albue, jeg vil lave, og det er det i det her tilfælde. Så tager jeg min bil på, og så går jeg selv ind og forsøger at trække ham til mig. Jeg husker det.